Jeg synes, det var så dejligt at nå i mål med det her. Det var det. Nå, nu skal jeg altså ud på det lille hus. Nu må jeg lige have mig. Så gider jeg ikke at være med, hvis jeg ikke må være med. Når du ikke er med i dag. Kan I ikke holde kæft? Jeg er super koncentreret, ikke, når jeg går ind. Tuner mig nok meget ind og prøver at lugte træ for smage. Hvordan smager 3F egentlig, ikke? Altså, hvad man selvfølgelig ikke lige ved, er, at det smager sådan lidt hen af bark, faktisk, men på den gode måde. Kom nu! Ja! Kig ind i kameraet. Kig ind i kameraet. Ind i kameraet. Jeg blev simpelthen ringet op og spurgt, om jeg havde lyst til det her. Så spurgte jeg selvfølgelig, det gør man jo altid, hvem er de 2 andre? Og der må jeg da godt indrømme, at der blev det måske bare en lille smule skuffet, men jamen ja, så måske har vi haft indimellem en lille smule samarbejdsvanskeligheder. For der ikke kan se, hvor stærk jeg er. Mega stærk. Altså, det er jo klart, at når der på den måde indgår vold på ens arbejde, så er det da svært at holde fokus. Det er det da. Det er klart, det har måske ikke været den skarpeste produktion. Folk er kommet for sent. Og, Der er ikke så meget at gøre ved det nu. men jeg tror, at de har fået en del ud af at arbejde sammen med mig. Den ene, ham den tykkeste af dem, var derhenne bagefter og ligesom også sige 1000 tak. Hvad var det? Jeg slog en bøv. Jamen, det tager da nogle dage lige at komme ovenpå igen efter sådan ting her. Det gør det. Jeg var meget lettet, meget glad, og synes simpelthen, det var blevet nogle knaldgode ting, vi havde fået lavet. Og det var rigtig godt at få budskabet ud over rampen. Det var det.